Mit job har ført mig mange steder hen. Jeg er aldrig rigtig ind nogen steder. Opdræt i Jämtland. Poloheste i Mar del Plata. Galop i Klampenborg. Mærkelig rute. Jeg har lært at forstå de indfødte sprog. Men de forstår ikke mit. Det er heller ikke vigtigt. Jeg er ikke foredragsholder. Jeg træner heste. Jeg var på prøve hos Brander, og Rainfox vandt suverænt sit første løb. Silverkoppen. De var der alle i vindercirklen. Dommer Svan og hans smukke datter. Slagtermester Brander. Klot på sin post. Mig selv. Topper i sadlen. Der var glæde. Men dommeren og kollega Eggers var noget lange i ansigterne. Offentligheden var til stede, men fik ingen billeder af knivene i ærmerne. Et helt renaissancehof omkring en rød hest. Det var en underlig fest. Stiv, humørforladt. Sådan som danskerne påstår, at svenskerne er. Lejetjeneren havde olie under neglen. Terry Scott, falleret jockey. Klods veninde Susanne serverede også. Og Topper var i konfirmationshabitten. Og så var hun der, naturligvis. Brander var i højt humør. Du skylder hende en hed nat. Det var hende, der overtalte mig til at tage det. Jeg har mødt mange smukke kvinder i mit liv. Men Anette Svan var noget særligt. Hun forvirrede mig. Gjorde mig flov, uintelligent. En eller anden mærkelig grund.